Jeg har let rigtig længe efter alle mulige oplysninger om, hvordan det var at have børn bag på motorcyklen, specielt på ferieture osv. Så nu vil jeg dele lidt af min erfaring, fordi mig og min søn på 5 år, vi tog en tur til Italien, ned til de italienske alper nede i Dolomitterne, hvor vi boede på et hotel fast i en uge og kørte ud derfra. Så vi var hjemme hver dag, og hvis ikke vi gad køre, jamen, så kunne vi lege poolen og spabade. Det var en lang tur derned, så vi valgte faktisk at tage toget fra Hamburg til Lörrach i Schweiz. Vi kunne have valgt en bedre togrute, men så passede det ikke med perioden, vi havde ferie. Men først og fremmest lidt om lovgivningen. Børn under 5 år må ikke transporteres på en almindelig tohjulet motorcykel. Børn fra 5 år og op efter, de skal have styrthjelm på og sidde på et særligt barnesæde. Men der er ingen tog. Hvad siger du til det, Christoffer? Skal vi være sure? Nej. Nå? Vi skal være glade. Nu kommer toget endelig. Der skal være en rygstøtte på minimum 25 cm og fodhvilere. Barnet må ikke spændes fast med sele eller lignende. Okay, Christoffer. Er vi glade igen? Ja. Christoffer ville meget, meget gerne have været med på toget på motorcyklen, men det må man ikke. Når barnet er 1,35 høj eller derover, må det sidde på det almindelige passagersæde på motorcyklen. Og nogle sæder leveres med en slags seler med en lykke, hvor fødderne kan anbringes. Det giver dog ingen stabilitet, så jeg anbefaler, at man gør ligesom vi gjorde, bygger gummiklodser på de eksisterende fodhviler, så er der et stabilt fæste til barnet. Det er en god idé, når man nu har ansvaret for sådan en lille størrelse, at man er ferm og dygtig til at køre på motorcykel. Vi alle sammen ved jo, at ofte så er det faktisk de andre, der er skyld i, at man kommer helt galt afsted. Så for at dæmme op for den slags problemer, så må jeg skarpt anbefale masse MC-kurser, ture i bjergene med hårnålesving alene, før man kører med sit barn. Og så køre længere ture med barnet før den store tur. Også gerne i blæst og regn, fordi hvis nu ungen ikke vil med, så er det altså rigtig skidt, når man står midt i Alperne og bor i Danmark, og ungen vil hjem. Så ja. Husk på turen, at man kan pakke noget mad og drikke, regntøj, flere sæt handsker, oplader, GPS med planlagte ruter i forvejen, tøj, ekstra nøgler til motorcyklen og bokse osv. Men altså, det kender man jo fra de tidligere ture. Vi har lige været i swimmingpoolen, og Christoffer har pakket ud. Han vil gerne gøre det så let overskueligt som overhovedet muligt, så nu ved han præcis, hvad han har med. Og nu lidt kakaomælk. Og nu skal vi ned og have noget mad. Godt. Godt. Var den fed? Ja. Hvor mange sving? 1005 1000 sving. eller 360. Og sne på bjergene. Ja. Og der var fart på. Ja. Var det sjovt? Så nåede vi til første pause efter næsten en time og 3 kvarter. Halvanden time er vi fremme, og vi har kørt af de mest sødsyge veje, autostrada og i kø på landeveje og alt muligt andet. Det er vigtigt, at man hele tiden kan være i kontakt med sit barn. Så kommunikation, det er simpelthen nødvendigt. Altså man skal kunne tale sammen i et eller andet intercom-anlæg på motorcyklen, for så kan man hele tiden følge med i, om ungen har det dejligt og godt. Det er uundgåeligt, at ungen på et tidspunkt falder i søvn. Og det er egentlig fint nok, når de sidder i det der sæde, og problemet er jo i virkeligheden, at hvis man skal lave en undvigemanøvre, og hvis de hænger ud til siden i en vinkel af 45 grader, og man så skal lave en undvigemanøvre, så er jeg faktisk ikke ret sikker på, at de der sider på sædet, de kan holde barnet. Så vær lige opmærksom på det. Det er egentlig den eneste udfordring, jeg kan se med hensyn til det at køre med dem bagpå. Jeg havde en god motorcykelven,
som jeg snakkede med om det her, han har også haft sine børn med på motorcykel, og han fortalte, at han havde sat velcro på ryggen af barnets eller på ryggen af sin jakke, og så på barnets styrthjelm. Så bof, så sad ungen fast, når de faldt i søvn. Så ja, hvorfor ikke? I sving, der bliver barnet jo sådan set bare tvunget nedad i sædet, ikke ud til siderne, som for eksempel i en bil. Og ved bremsning, der stopper barnet ved førerens ryg, og ved kraftig acceleration stoppes barnet af sædet og topboksen. Og som sagt, så er udfordringen det kraftige undvigemanøvrer, hvor barnet kan blive slynget af, hvis de sover. Husk at råbe hold fast, vær i kontakt med dem, hold dem vågen i det omfang, det kan lade sig gøre. I de små hårnålesving, se om der kommer trafik ned eller op, lad være med at mødes i hårnålen, så hellere vent på klar bane før hårnålen. I princippet handler det om at få så stort et sving på gennem hårnålen som muligt. Kører man opad, er der en meget stor stigning i hårnålen, og i de små hårnåle skal man, hvis man ikke udvider svinget, dreje med næsten fuld styreudslag, hvilket ikke er hensigtsmæssigt. Er man af den ene eller den anden årsag nødt til at stoppe midt i hårnålen, så er det i en højre kurve det venstre ben, man sætter ned, og modsat i en venstre kurve. Vælges det gale ben, jamen så kan man ikke nå jorden, og man vælter. Husk, at det er farligt at køre for langsomt. Det bliver svært at holde balancen. Vær altid parat til at give gas og køre i det rigtige gear, inden man kører ind i hårnålen. Husk, at stopper man, så skal motorcyklen stå i første gear. Er det venstre ben, man har nede, så kan man ikke få den gearet ned, og den kan formentlig ikke komme i gang på den store stigning i anden gear. At være sammen med sin søn på den måde var en fantastisk oplevelse. Vi var begge glade fra ende til anden, og det kan varmt anbefales. Vi vil begge have de dejlige minder resten af vores liv. Vi kørte 4.500 kilometer i strålende solskin, flotte bjerge og masser af glæde. Vi vil aldrig glemme det. Så er vi begyndt vores hjemtur. Vi har kørt 1 time og et kvarter. Og vi er meget tæt på Brandermotorvejen. Så kom vi til swimmingpoolen. Er det koldt? Så blev det fredag morgen, og vi forlader snart vores hotel. Og Christoffer er parkeret, så han ikke går i vejen. Så er det første pause. Så Christoffer, nu nåede vi til Lørak. Så når de åbner, så skal vi bare tjekke motorcyklen ind. Og der er lang tid til. Hvad vil du sige? Du vil ikke sige noget? Du skal også sige noget. Det er ret sejt. Vi siger, vi kommer til Lørak. Kommer til Lørak. Og nu venter vi på toget. Christoffer, det er turen til sidste is.